Med hensyn til trafikken. Kan det ikke nytte at nægte andet, end at det løber rundt for den til enhver tid siddende regering? Jeg har sgu ikke noget mod fodgængere, som sådan. Men for os, som tilhører motorfolket, og som er i takt med tidens tand, kan det ikke undgås at værke distragerende, når sådan en lille forvildet kvinde, af hvilket mærke hun nu tilhører, vimser frem og tilbage foran vindspejlet, og det sker gang på gang, at man må nedsætte farten. Unødigt! Jeg underkender ikke det store og ubegrundede arbejde. Som allerede er gjort af mange af motorsagens bedste spidser, som alt der har været bange for at vise en ansats. Vi står jo for eksempel i dyb taknemmelighed til den forhenværende formand for Kongelig Dansk Jagt- og Automobilforretning. Motorprinsen. Kardang-aksen, som vi kalder ham. Ikke at forveksle med Kodyl-Leo. Men vi må videre frem. Vi må videre frem. Først og fremmest må vi have fri overkørselsret. Som det er nu, hvor hverken den ene eller den anden til at køre frem, risikerer man, at hele bybilledet går i stå. Dernæst må vi have nogle flere parkeringspaladser. Det er jo helt hen i det uvisse, når man kan komme til at gå flere hundrede meter. Og det er, der ikke er plads andre steder. Hvordan er at det skal løses? Spørger man fra statspastoriseret side. Tillad mig at stille et klart og distræt mod spørgsmål. Hvad fanden skal vi med Østre Anlæg? I vores velunderviklede tid er det en malplacering at sætte plads af til træer midt inde i byen. Det er helt ude i skoven. Ud på landet med den, så vi i stedet for kan få en ordentlig og velholdt bilpark, må jeg samtidig gå det skridt videre og spørge, hvem kommer i Søndermarken? Det er ikke mig, i hvert fald. Jeg har mine meget stærke tvivl om, at nogen overhovedet ville lægge mærke til det, om at vi gik hen og ned lå Søndermarken. Jeg beder dem så anstændigt, jeg kan om at misforstå mig. Jeg er personligt for mit vedkommende en meget stor beundrer af naturen. Men hver ting til sin tid. Og hvis man skal have natur, og det skal man selvfølgelig, så må vi lægge den, hvor der er plads til den. Nemlig, hvor? Ude i naturen. I provinsen. I hovedstaden fylder den jo bare op. Og gør mere skade end for træ. Derfor, væk med alle naturlige anlæg. Som det er i dag, kan man ikke undgå at værke mistænkelig over for de afvekslende regeringer, som har et blødt punkt, når det gælder motorsagen. Hvorfor er det altid benzinen, der skal have en oktav til?
Der findes jo også andre kommunikationsmidler. End bilerne og motorcyklerne. Hvorfor lægger man ikke skat på ventilgummi og fodsåler? Hvad skal man med et fremskridt, hvis det alligevel ikke kommer ud af stads? Det er min faste overtro, at vi må stå køler ved køler og gå ganske mekanisk til værks, hvis at vi vil have motorsagen op af det dødvande, hvor den nu er stødt på grund. Og vi må gøre dette uden portionsansigelse. Hvad enten vi er 8-cylindrede med selvbærende karosseri, eller er vi bare af en lille smadderkasse med 7 ubetalte afdrag, revner i kalæschen og opstød i tændrøret. Det er ikke det, der kommer an på. Der er mange, såvel kvinder, der er begyndt i det små. Og har arbejdet sig op til at få egen chauffør. Og hørerør. Og udstoppede leoparder. Det vigtigste er, at vi holder sammen. Og får sagt kampmand. Og sagt sin. Og alle de andre, hvad vi mener om dem. Og det opnår vi kun, hvis at vi giver den gas. Og ser urokkeligt fast. Thank you.